Karnov Group Jura er blevet opgraderet. Opgraderingen består af en finjustering af brugergrænseflade og funktionalitet. Du kan nu tilgå global søgning, uanset hvor på platformen du befinder dig. Søgefeltet giver dig adgang til søgning i alt indhold på platformen, og du finder feltet øverst i skærmbilledet. Brødkrumstien øverst på siden fortæller nu, hvor det viste dokument er placeret i indholdsfortegnelsen. Ved søgninger på mere end et ord tolkes et mellemrum fortsat som et og. Det betyder, at alle ordene som udgangspunkt skal være til stede i et dokument, for at det kommer med i søgeresultatet. Operatoren minus kan bruges til at udelukke ord. Operatoren firkant bortfalder, og for at søge på en specifik form af et søgeord, skal du i stedet sætte ordet eller frasen i gåseøjne. Således vil en søgning på en frase i gåseøjne være en søgning på præcist de angivne ord i den bestemte rækkefølge. Søgeresultatsiden er udvidet til nu også at vise, hvilke emnekategorier der er repræsenteret i et resultat. Du kan således vælge at afgrænse din søgning til kun at vise resultater inden for et givet emne. Ligeledes er det nu muligt at kombinere flere filtre på et søgeresultat. På den måde kan du afgrænse søgeresultatet på eksempelvis både dokumenttype og emne. Det kunne fx være højesteretsdommen inden for emnekategorien erstatning og forsikring. Alle data, du som bruger selv kan oprette på Karnov Group Jura, er nu samlet på Min side. Her finder du alle oprettede overvågninger, favoritter, mapper, materialesamlinger, noter, highlights med. Udklipsholderen giver dig en enkel måde at indsamle og gemme relevante dokumenter, tekststykker og søgninger med på. Fra udklipsholderen har du en række muligheder. Du kan blandt andet udskrive det indsamlede ved at omdanne det til PDF eller et Word-dokument. Du kan også vælge at flytte det til materialesamling, eller du kan tildele det en såkaldt etiket. Du kan altid få et hurtigt overblik over, hvad du har indsamlet i udklipsholderen ved at klikke på Mine favoritter. Så vises såvel dine bogmærker som det, du har samlet i udklipsholderen. Når du har navngivet det indsamlede som en materialesamling eller med en etiket, forsvinder det fra din udklipsholder. Etiketter bruges til at samle og gruppere relevante dokumenter, overvågninger, paradigmer, tekststykker, noter, gemte søgninger med. Etiketter fungerer på samme måde som de tidligere mapper. Dog kan det samme stykke data godt have flere etiketter på én gang og således indgå i flere samlinger. Har du først en gang oprettet en etiket, kan den nemt tilføjes på andre elementer ved hjælp af drag-and-drop-funktionen. Det er desuden muligt at oprette underetiketter og således have flere niveauer på dine etiketter. Som med etiketter kan du nu tilføje alle typer af brugerdata til en materialesamling, herunder også gemte søgninger og links til alle typer af dokumenter. Ved visning og download af en materialesamling kan du desuden vælge at medtage egne noter og overstregninger. Overvågninger findes nu som en del af Min side. Dertil er det blevet muligt at oprette overvågninger på de enkelte modulers nyhedsservice.
Ikoner, der er relateret til den viste paragraf eller det viste afsnit, er flyttet ud i højre side af skærmen. Samtidig er ikonerne gjort større og dermed nemmere at ramme på eksempelvis en iPad. Du behøver ikke længere at aktivere en materialesamling, før du kan tilføje en paragraf til den. I stedet kan du med et enkelt klik tilføje en paragraf eller et afsnit til udklipsholderen, og så efterfølgende vælge de materialesamlinger eller etiketter, paragrafen skal være en del af.